tur med smedens hest, mens himlen selv gik ned i vest. 100 mus fik ømme tær og købte sig en tømmevær og red et sted i vældig fart til landet, hvor man har det rart. 100 mus fik musemad og flødeskum og brusebad og ost og spæk og meget mere, som ikke skal beskrives her. 100 mus gik hjem en nat og traf en gammel gnaven kat, der åd dem alle hver og en med hud og hår og museben. La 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 Husk at abonnere, like og kommentere.